I sidste player-karriere-episode, der spillede jeg simpelthen for videre og lavede en transfer til FC Midtjylland. Og det er simpelthen sådan her, min statistik så ud i sidste sæson. Altså kun 10 vundet og 18 tabte på 32 kampe, og så er selvfølgelig 4 uafgjort. 6 kampen spiller, 6 ugen 12 og 1 måned spiller. Og så har en gennemsnitlig vurdering på 163,8. Det ved jeg ikke, hvorfor den er så høj. Det kan jeg lige forklare mig nede i chatten. Eller nede i kommentarerne hedder det, hvorfor at, det er sådan. Men jeg har simpelthen joined Midtjylland. Og vi har en masse træningskampe, som jeg tænker, vi skal spille. Og som spilleragent, jeg ved ikke lige helt, hvilket hold vi skal prøve at komme på nu. Men til videre, der har jeg simpelthen bare valgt Brentford. Og så må vi se senere hen, hvad vi kommer til at vælge der. Så har vi simpelthen debut her på Midtjylland. Og vi er kommet ind som højre midt, som er det, vi spiller. Og så skal vi bare lave den bedste præstation, vi kan indtil videre. Så laver vi en god aflevering her. Kan vi få den tilbage? Det tror jeg godt, vi kan her. Bum. Så har vi en herude. Han burde egentlig bare have skudt der. Ej, så har de John Spark her. Den laver de heldigvis ikke noget på. Kan jeg få den væk her? Det kan jeg simpelthen. Få den igen her. Vi når altså de der hovedstød der. De er ret godt, men de har en kæmpe målchance her. Og den ryger ind. Den er heldigvis offside. Der var løsselskuddet heldig der. Øj, det er godt forsøgt det der. Jeg står et rigtig dårligt sted. Man kan godt mærke, at allerede på de her træningskampene. Altså, holdene de er svære at spille mod. På den igen her. Tænker bare, at vi laver et indlæg her. Ret godt. Så. Kæmpe chance her. Skal vi tage den selv? Nej, jeg kommer til at løbe tæt for langt væk på bolden. Den kommer simpelthen for langt foran mig. Sikke en aflevering. Her, den skal jeg bare selv gå efter. Han med... Øj, jeg troede, han ville miste bolden der, men han får et fremragende skud ind. Bare ærgerligt, at målmanden kunne redde den. Øj, det var ellers en rigtig flot hjørnespark, jeg lavede der. Jeg skulle bare være længere nede i hovedstødet. Nej! Det må ikke ske, det her! Nej, nej, nej. Nej, tog han smider den væk der. Og der bliver fløjtet af nu. Ej, det var ærgerligt, de lige nåede at få det der mål der. Spillede ellers en ret god kamp, man kan sagtens mærke af det her hold. Det er altså lidt svært modstand, vi møder, end vi plejer mod med Viborg-holdet. Viborg-holdet hedder det. Vi får en rating på 7,4 og 10 vellykkede afleveringer. Det er okay god stats, det her vil jeg sige. Blin debut. Jeg tænker, at på grund af sådan en flot debut, så får vi simpelthen en startstopstilling allerede her mod et spansk hold, skulle jeg mene. Jeg tror, at det er en af de dårligere, men det er fint, hvis man skal op i til Spanien på et tidspunkt eller sådan noget, tænker jeg. Så er der allerede sidst her. Jeg laver sidst ind på 5 minutter. Sikke en start på den her kamp her. Øj, tæt chance her, vi får at springe ind igen. Det har vi simpelthen skruet 10 minutter efter vores første scoring. Den her kamp, den styrer vi allerede. Så har vi en kæmpe chance her. Det må vi ikke miste. Skyder han her. Rører lige ned i hjørnet. Hvad sker der for Midtjylland? Så burde der være... Det var der ikke. Okay. Der skulle jeg selv have skudt der, det gjorde jeg ikke. Og jeg tror, jeg kunne have fået mit allerførste mål der på Midtjylland. Så bliver jeg udskiftet her med ingen tid tilbage. Får en ny rating og et rigtig lortespark dernede. Og en der ses. Rigtig god kamp her også. Og kampen ender 3-0. Øj, en chance der. Hamburg, de får til at starte med. Nej. At han hopper ud efter den. Sikke et mål, der kommer der. Vi er på en 1-1'er nu. Så har vi et løb bag. Kan vi drible udenom? Det kan vi der. Jeg kan ikke få vejt selv. Nej. Så står der 2-1. Sikke
Et teamspil. Så Dan Midtjylland. Vi er foran med to mål. Så har jeg en chance her. Han løber alt hvad jeg kan. Kom nu, jeg har ingen fight tilbage. Vi skyder her nu. Ej, den var langt væk. Nej. Jeg havde ingen fart tilbage. Så har de free kick lige her til sidst. Kan de score? Det kan de ikke. Og kampen flotter ind. Vi vinder 3-1 mod Hamburg. Indtil videre på de her venskabskampe, så har han gennemsnitsvurdering på 7,9 og 1 assist. Og så er en, hvor der er RB. Det ved jeg sgu ikke lige, hvad det betyder. Ikke i, i hvert fald ikke i det her fodboldhalløj. Nå. Hvad er det her for en lille cutscene, der kommer her? Nu, hvor der er en kamp mod Silkeborg. Hov. Er det startopstillingen? Jeg kan se der. Skal vi lige over og lure lidt, eller hvad? Ja, man kan se. Kigger. Er det Bromado? Han kigger. Ikke særlig tilfreds. Han står nok ikke derpå. Skal vi lige kigge på, hvems navn der står? Hvad sådan? Nummer 12 der. Ja. Og sådan her ser startopstillingen ud til kampen mod Silkeborg på hjemmebane. Det bliver vildt. Nu er vi tilbage i Superligaen. Den kender vi jo for vores videre karriere. Så det bliver vildt. Sand, det er godt nok dårligt sparket der. Så er vi ude fra siden her, vi skyder lige forbi målet. Jeg tror, vi skal have trænet noget skydning her. Det er ikke særlig godt, de forsøg, vi har haft her på Midtjylland og så videre. Okay. Jeg tror, jeg skal lade være med at skyde på målet nu. Nej. Så skruer de her til 1-0. Det må da ikke ske. Okay. Vi har fået en ny position her. Vi er blevet cam. Det bliver spændende at se, hvordan vi klarer os om det. Så har vi en chance her. Skruer vi simpelthen ikke på. Så Butta har været en assist der på min Superliga debut. Det kom der desværre ikke. Nej. Tiden går der. Vi taber simpelthen min debut i Superligaen 1-0. Hej, det er en dårlig start. Af præstationer, der bliver jeg simpelthen Midtjyllands kampen spiller med Olsen. Håber du får det bedre, Olsen, som nummer 2 her, og Brynhildsen nummer 3 her. Så vi kan ikke rigtig give mig og Olsen. Vi kan i hvert fald ikke få skylden på den her, synes jeg. Jeg synes, vi spillede rimelig godt. Med den her kamp her mod Silkeborg, der synes jeg simpelthen, vi skal opgradere vores udenholdenhed i hvert fald. Og så opgraderer vi den her præcise frispark her, og skydestyrke. Og så tænker jeg, at det er det, vi opgraderer for den her gang. Ellers, så har vi en kamp her mod Randers. Jeg vil sige, et lidt nemmere hold. Vi kender selvfølgelig Randers fra min karriere. Jeg håber ikke, de har SK Games som træner selvfølgelig. Men ellers tænker jeg, at det burde være en nemmere kamp mod Silkeborg. Og så tænker jeg, at vi lukker nogle mål ind og tager den her på de 3 point. Så skyder vi her. Jeg troede lige, vi havde en chance her for at komme foran. Kæft, jeg skyder dårligt, mand. Det vidste ikke nok, det jeg har trænet der. Hej, det var ellers godt dribblet ind. Det er det der skudfinesse der, jeg mangler det. Sådan, så... Der burde have været mål der. Hvorfor skruer de ikke? De havde 3 muligheder, men... Nej. Så! Var der ikke mål der alligevel? Nej. Umuligt, at vi ikke får en mål ind. Støj. Så, Cho. Så skyder vi! Og så skruer vi! Hvor er det vigtigt, det her! Med et mål her til sidst af Christoffer Olsen.
så vinder vi mod Randers. Det var lige med et hængende hår, det her. Så har vi simpelthen en kamp her mod Odense, og der bliver faktisk indskiftet. Okay. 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 Det ved jeg ikke lige, hvordan jeg skal tage den der med, at jeg starter på bænken. Og kun får sådan 19 minutter at spille i. Men vi tager, hvad vi kan få, og så ser vi, hvad vi kan gøre ved den her OB-kamp her. Lige nu, der er vi i hvert fald foran 1-0, og det er udmærket. Så lukker vi et mål ind her. Jeg får simpelthen en assist. Det er min første assist for Midtjylland. Og jeg skulle bare ved udskifter. Så kommer der en assist mere. Ja tak. Og vi skruer til 3-0. Hvad sker der? Så kommer jeg ind og laver to assist. Okay, en redning nærmere. Så slutter kampen her mod Odense. Og på 20 minutter, der fik han lavet to assist til en kamp. Så ser det ud, som om jeg lige nåede at komme ind, og så fik jeg kampen spiller. Okay, det er vel ikke så ringe. Ja, står med den der. Kampen spiller. Det var sgu ikke så dårligt, hva'? Næste generation. 2024 bedste unge spillere at holde øje med. Og jeg er ikke engang med der. Hvad sker der for det, altså? Okay, det er nyt det her. Vi kommer simpelthen ind som højre angriber i udskiftning. Det bliver spændende at se, om vi kan få vores allerførste mål her for Midtjylland i den her kamp som angriber. Nej. Så scorer Viborg simpelthen et kæmpe bangermål. Men det må det ikke ske mod vores rivaler. Nej. Så har jeg en chance her. Jeg skyder simpelthen. Den ryger ind, vi får det første mål her fra Midtjylland. Nå, okay. Vi fik lige lov til at vise, at vi kunne finde ud af at score et mål som angriber. Så nu er vi rødt ned på højre midt igen. Ej, hvor fedt. Kan vi få? Ja, den ryger ind. Hvor er det vigtigt, at det er Poldinho der. Poldinho, vi foran med et mål. Hvor er det vigtigt. Så bliver der fløjtet af her. Og som I kan se, så har jeg scoret. Hvor er det vigtigt. Første mål for Midtjylland. Så er det her Champions League. Det var jo Midtjylland, der vandt sidste gang i Superligaen. Der hvor jeg spillede for videre. Og nu er vi simpelthen i Champions League. Vi skal møde SC Braga for at komme med i gruppespillet. Eller i kvalrunden. Jeg ved egentlig ikke, om det er bare den her, vi skal spille, eller om vi skal spille mod et andet hold også. Det tror jeg næsten, vi skal, hvis vi altså vinder over Braga. På 4 kampe, og jeg lavede 2 assist, inden jeg fik et mål. Men at få et mål som Midtjylland spiller mod Viborg, det kunne altså ikke blive bedre. Især sit allerførste mål for Midtjylland. Lige nu der ligger vi nummer 4 i Superligaen. Vi ligger okay tæt, men vi har jo også kun spillet 4 kampe. Jeg kan se, at der er faktisk nogen, der har spillet 3 kampe, så det kan være, at de kommer et spring længere over. Men i næste episode, der skal vi simpelthen spille mod Braga. Og det bliver altså en vild kamp her. Det er først en Champions League. Skal vi lige se, om vi kommer med på ugens hold? Det gjorde vi ikke. Okay. Nej, lige meget. Men husk, smid et like og subscribe på den her video. Og så, ja, gør hvad I plejer. Hygge jer. Hej.